Kasper. Ikke omkring hånden. Lige så stille, lige stille. For så ryger de bare af. Bare kør. Kasper er med. Ej, ikke ud i vandet. Jeg gider ikke have alt det salt i. Jeg gider simpelthen ikke have alt det salt under bunden. Yeah! Og bare gør han flyver bare, ja. Bare få de hak. Og det giver noget gas nu. Okay, følger du med? Det var skam, man ikke nåede det længere. Der var lige sten. Er dig Søren nu? Yeah, det er ikke fordi det går ret galt her. Ej, de flyver lige af. Ej, det går ikke. De graver fødderne ned. I kan også prøve dynamikkælken. Bare kør. Prøv at give noget gas. Det går, det er sjovt det her. Er det ikke sjovt nok, Søren? Du skal have en længere pind. Det er meget ingenting, jeg kan. Vi sidder derovre. Vi sætter mig om foran. Okay, det gik pænt stærkt. Hvor stærkt kørte du? Hvad så du ikke?